gang fyret godt op under DR Byen Studie 4, og der er nye gæster i quizzen med Signe Molde. Velkommen til året, der gik i quizzen i aften, mine damer og herrer. Der skal vi nemlig ikke bare quizze om ugen, der gik, men om hele 2014. Og til dette fest fyrværkeri er en quiz, der har jeg selvfølgelig inviteret to af mine yndlingsmennesker. Ingen mindre end Anders og Peter Lund Madsen. Velkommen til. Tusind tak. Ej, jeg lugter af krudt. Ja. Er det ikke dejligt? Det er fantastisk. Ja. No. Ja, jeg har ikke lugtet så meget krudt, siden jeg svitsede min tommelfinger tilbage i 73 med romerlys. Anders og Peter, sidst I var herinde, ikke? Ja. Der var det jo Anders, der tæskede Peter. Det var det. Ja. Hvad har du tænkt dig for at gøre for at få genoprejsning? Jeg kommer ikke her for at få genoprejsning. Jeg kommer bare for at deltage. Åh, er det smukt. For bidrag til den gode stemning. Jeg havde simpelthen allerede glemt, at jeg havde vundet. Ja, det sker så tit, men jeg vil da gerne vinde igen. Nå, det er godt at høre. Altså, det her er jo ikke kun om sidste uge. Nej. Det er hele året, der gik. Har I fulgt med overhovedet? Ja, der var et par måneder i foråret, hvor jeg ikke rigtig fik fat i så meget. Men ellers så har jeg været med. Jeg har været hele tiden. I er nogenlunde med, men ja. Prøv at høre. Peter er jo læge. Vi kaster os ud i det. Det ved jeg godt. Og derfor har han adgang til medicinskabet, og det gør, at der er nogle gange det hele ligesom. Er du klar, Signe? Peter kan ordinere medicin til sig selv. Kan du ikke det, Peter? Nu har jeg sagt, jamen jeg skal have noget. Men det vil jeg kontrollere. Og til den nærmeste familie. Ved jeg. Ja, naturligvis. Jeg skal flere recepter til dig, end jeg har til mig selv. Ja. Det er vand under broen. De herrer, er I klar? Ja, de er fuldstændig klar. Men er der trickspørgsmål, det vil jeg gerne vide inden? Der er ikke nogen trickspørgsmål. Okay. Vi kaster os ud i det, og vi varmer op med noget så festligt som dem, vi mistede. Ja. Jamen, det er fest. Det bliver. Tænk, vi, det kunne vi godt. Ja. Det er sagtens. Gør lidt mere festligt, end det lyder. Dem, vi mistede runden, fungerer sådan her. Jeg forklarer jer, hvad vi har mistet. I skal så fortælle mig, hvem, når jeg har stillet spørgsmålet færdigt. Ja, men først skal spørgsmålet færdigt. Er I med? Okay. Er I med? Er I med, ja. I 2014 måtte vi sige farvel til en dejlig minister, der pludselig blev helt vild med fødevarer og landbrug, hvor man jo ikke skal stå inden for dumme ting som E3-rapporter. Hvilken minister? Den mand, der har rørt ved den her knap. Danny Boy Jørgensen. Nej, han har mistet. Nej, Anders! Det var en pinlig start for dig. Svaret er selvfølgelig Karen Hækkerup. Og hvor er hun nu? Hun er præsident for Landbrugsselskabet. Landbrug og fødevarer. Hendes drømmejob. Vi måtte også vinke farvel til en nobel sjæl, hvis brutale henrettelse fik folk som Ricky Gervais og Kirstie Alley fra Sams Bar til at fordømme Danmark. Især efter vi lod den kaste for løverne, bogstaveligt talt. Du skal lidt spørgsmål gå ud på, om det der det er fodbold. Det var gået ud, ellers ville det ikke blive godkendt. Spørgsmålet er, hvem? Anders. Giraffen. Giraffen, som hed. Marius. Ja. Når jeg har stillet spørgsmålet færdigt, er I klar? Ja. Og så mistede vi også et fjendebillede, fordi en landsforrædende terrortrussel valgte at gå fra frontfigur mod Muhammed-tegningerne til at rejse rundt og sige undskyld og æde bacon, så var han en omgang useriøs ideologisk stangtennis. Hvilken tidligere fjende er nationen? Den grønlandske frelser Ahmed Akkari. Ja! Et trist farvel blev det også til de mest fantastiske danske forretningsmænd og kvinder, som vi aldrig havde hørt om, før det hele gik smurt i olie af helvedes til. Hvilken bunker, Peter? OV. OW. Ja! Og endelig. Ja, jeg kan have lært af dig. Det der var jo ikke engang. Signe var ikke engang kvartfærdigt spørgsmål. Ja. Jeg har alt, hvad jeg kan have lært af dig. Modtaget. Jeg gør fuldstændig så. Og endelig blev det til lidt tårevædet farvel til en modig pioner, der
da alle vi andre prøvede at skåne miljøet og spare på brændstof, sagde han fuck da det og gjorde flere gange en karriere ud af at køre hurtigt rundt i ring i 24 timer i træk, hvilket miljøsvin. Tom Cruise? Tom... Ej, det er rigtigt. Det er selvfølgelig Tom Christensen. Det er det er rigtigt. Og så tror jeg godt, vi kan skrue ned for den rædsomme violinmusik, der i øvrigt var indspillet af DR's underholdningsorkester, som blev 75 år. Stillingen, mine damer og herrer. Stillingen, den er 2-2. Er jeg den eneste, der har fået krudt i øjet? Jeg har også krudt i øjet. Ja. Jeg har krudt i mund og svælg. Jeg har også krudt i ørene. Nå. Okay, mine damer og herrer, her kommer næste runde. Nå. Vi er nået til mor er ikke sur. Mor er skuffet, men også ret sur. Runden. Inger Støjberg fra Venstre har aldrig været bange for at sige, hvad hun mener, og det var hun heller ikke i 2014. At jeg har en fornemmelse af, at nogle af jeres journalister, at for nogle af jeres journalister, der er det her en leg. Og det kan jeg bare sige, det er det ikke for mig. Nej, lidt sur er hun. Spørgsmålet er, hvad er det for en leg, Inger Støjberg ikke kan lide at lege? Ja. Det der med at snakke ondt om Løkkes underbukser. Skåne sige, men hvad hedder den leg? Jeg vil gerne have navnet på den leg, der blev leget. Stolelej. Numselej. Jeg ved det ikke. Du skal huske at trykke på knappen. Jamen, nu har jeg trykket en gang. Ja. Du nævner... altså, du er meget tæt på. Stolelej. Nej. Det er noget, journalisterne leger. De... Ja. Det er faktisk også på en måde noget, I leger lige nu. Det er, altså... Vi leger ikke noget. Lejen bliver lige se... Jo, herinde leger I en leg. Jamen, det er quiz. Sammen. Og hvad gør det, man i en quiz? Gætter. Gætter? Så hvad hedder det? Gættelej. Ja! Godt, Peter. Det er sådan lidt, så jeg føler det ikke. Ja, selvfølgelig gættelej. Inger kan ikke lide, når journalisterne leger gættelej om Lars Lykkes fremtid, som ellers var en ret sjov leg. Min kollega Bjarne Stensbæk er med fra Odense, hvor Venstres hovedbestyrelse holder møde. Ask Rostrup, du følger mødet i Odense. Jens, jeg skal høre, er der noget nyt? Det er der ikke, og jeg er frygtelig ked af at være svindelig kedelig, hver gang du sætter mig på klip, men der er ikke noget nyt. Og vi ved heller ikke, og hvem han peger på som mulig afløser. Og vi går sådan set bare og venter på meldingen om, at Lars Løkke Rasmussen trækker sig. Søren Gade, melder han sig på banen? Så har man pludselig to, både Christian Jensen og Søren Gade. Og så bliver der noget at lave for alle os i medierne, også de næste mange uger. Det er helt sikkert. Ja, helt sikkert er vist kodeordet i den her sag. Men vi har jo alle lært af den her historie. Især har vi lært, at når man som journalist udtaler sig skråsikkert om fremtiden, så er det helt i orden, så længe man husker at sige noget med erfare foran. DR Nyheder har altså erfaret, at Lars Løkke Rasmussen her til aften trækker sig som formand. Vi erfarer, at han trækker sig. DR Nyheder erfarer, at Lars Løkke Rasmussen vil trække sig. Og efter hvad vi erfarer, så skal han ind orientere dem om, at han har tænkt sig at trække sig som formand. Han vil trække sig som formand. Ja. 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 Altså, hvorfor har han ikke bare trukket sig i morges? Altså, hvorfor skal vi vente til i aften? Det var en utrolig sjov dag. I hvert fald lige indtil det gik op for os, alt hvad vi havde erfaret, var løgn. Fordi sent på aften, der gik Lars Løkke og Christian Jensen nemlig i en rum. Og så kom de bagefter ud og sagde... Venstre er bedst tjent ved... Hvordan afslutter Lars Løkke denne sætning? Husk at trykke på jeres bosser. Venstre er bedst tjent med hvad? Venstre er bedst tjent med, at jeg fortsætter som formand for Danmarks Liberale Parti Venstre, mens ham den høje ved siden af mig, han får sin skålpund kød om halvandet år. Hey. Der er point! Der er point! Der er point! Du har fulgt med! Du har fulgt med, jo. Anders. Ja, okay. Han formulerede det ikke helt på samme måde. Han formulerede det sådan her. Venstre
er bedst tjent ved, at vi fastholder det lederskab, vi har i Venstre, med mig som formand og Kristian Jensen som næstformand. Ja, og efter den her overraskende udmelding, så var der rigtig mange journalister, der fik en ny udfordring. Vi må jo finde ud af i de kommende dage, hvad i verden er blevet sagt derinde. Men det er der jo stadig ingen, der har fundet ud af. Hvad sagde Lars og Kristian til hinanden på det møde, hvor Lars jo reddede sin røv i 11. time, og Kristian alligevel ikke blev ny formand? Men så er det ikke uden stolthed, at jeg kan sige, at quizzen som de første er kommet i besiddelse af en hidtil ikke offentliggjort lydoptagelse, ja ja, fra det hemmelige møde. Desværre så har vi ikke billederne, men to af landets dygtigste skuespillere har sagt ja til at lægge krop til Lars og Christians stemmer. Det er altså de rigtige stemmer, I nu skal høre. Mine damer og herrer, her kommer det hemmelige møde i Odense Kongresscenter. Christian. Du er på toilet igen. Jeg har altså kun 10 minutter. Folk vil gerne hjælpe. Vand i ansigtet, kaffe i halsen, et rask skænderi og lidt morgenavis. Vi har brug for at tale med hinanden om, hvordan vi kommer videre. Okay. 2.000 kroner. Hvis vi nu leger, at det er de her penge. Hvis jeg tager pengene fra dig... Nogle steder kan man sikkert få et par sko for de penge, altså... Så bestemmer jeg bagefter, hvordan pengene skal bruges. Til room service, til minibar... Så bestemmer jeg bagefter, hvordan pengene skal bruges. Skjortevask, flybilletter, hoteller... Så bestemmer jeg... Til tøjrens, etc. Hvis du har penge til rådighed, har du en valgmulighed. Altså... Du kan vælge, om du vil bruge dine penge i biografen, hvor du skal ind og se en actionfilm, eller noget andet. 2.000 kroner. $1.458.000. Det er først nu, det begynder at blive interessant. En økonomibillet for min datter fra Chicago via Rio til København. Nej, altså... Man flyver ud fra... München... midt på dagen, og så flyver man i 10 timer, og når man lander, så er klokken 7 om morgenen. Vi skal op i gear! First class. Det, der foregår heroppe bag de her vinduer, hvor vi kan se, der sidder nogle mennesker deroppe, der bliver truffet en beslutning. Et beløb, der matcher det, jeg fik som statsminister. Ja, det kan gøres bedre. Og en pose penge, og nogle konsulentkontrakter. Det er ikke så ringe. Mælkepulver og nødhjælp. 3 timers betalt motion i arbejdstiden. Og hvad det fører til, det er dybest set stadigvæk uafklaret, for hovedbestyrelsesmødet, det fortsætter og fortsætter nu. Jeg har jo prioriteret skarpt, hvad jeg skal her i efteråret, og så de næste 10 uger, for det bliver 10 uger. Der skal vi så bruge tiden på at lære mig at danse. Nu har vi sendt i 6,5 timer, og vi er stort set ikke blevet klogere på, hvad der foregår i Odense. Og vi satser... Men vi har haft det hyggeligt. Jeg tror, at den er der. Jeg kan mærke, at optimismen er til stede. Med mig som formand, og Kristian Jensen som næstformand. Med Kristian Jensen som formand, og mig som næstformand. Vi fastholder det lederskab, vi har i Venstre, med mig som formand og Kristian Jensen som næstformand.
os videre til næste runde. Så er vi sammen nået til årets citat. Runden. Ja. Det var bare meget sjovt. Det var skide sjovt. Ja. Det var dejligt. Og et stærkt blik ind i en verden, man ellers ikke ser. Ja. Ja. Er I klar til næste runde? Ja. Mine damer og herrer, her kommer årets citat. Runden. Ja, ja. Jeg skal være vakse. Og til at fremføre årets citat, så har vi besøg af de søde piger fra quizzens helt eget nissepigekor. Er I klar, piger? Spørgsmålet er, hvem i 2014 sagde det her? Hold kæft med jeres spidser, kom i arbejdstøjet. Hold kæft med jeres spidser, kom i arbejdstøjet. I smuk, men jeg kunne simpelthen høre det. Okay. Jeg kunne høre det, som jeg ikke tror, små piger synger. Er det rigtigt? Så jeg hørte forkert. Det tror I hørte, hører de. Det er ikke løgn. Eller rigtigt? Det er ikke løgn. Det er ikke løgn. Hold kæft med jeres pis og kom i arbejdstøjet. Var det ikke det, I sang, piger? Det var det nemlig. Det er læreprofessoren. Læreprofessoren? Ja. Som hedder? Bondo. Nej, det er Bondos finde. Han er professor på Danmarks Pædagogisk Universitet. Det er han nemlig. Og han er altid skrab over for lægerne. Ja. Han er overlægerens overlæger. Ja, og han hedder? Knud Christensen. Ej, Emose. Carsten Emose. Mogens Emose. Nej, Emose. Du er så tæt på. Du får et point, Ulf Peter. Emose. Du har fulgt med. Det er Niels Egelund. Det er Niels Egelund. Man siger emos, og så får man point i den her quiz. Han sagde professor ved Danmarks Pædagogiske Universitet, Anders Bondos værste fjende, ham der elsker at være i fjernsynet. Det er ikke kunne. Det er. Han hedder Niels Englund, og han får point for emose. Og alle de andre informationer, jeg kan. Du vandt sidste gang, og du skal nok nå det. Prøv at høre. Du har ret. Du vandt sidste gang. Nej, jeg kan ikke. Prøv at høre, ja. Det var Peter, du har ret. Nej, det er da uhyggeligt. Det var Niels Egelund. Prøv at høre, man går ind i pyramiden, så står man heller ikke og siger, her er en gåde i hieroglyffer. Nå, men det er noget med en mand på stylter og slår en port ned. Jeg synes godt, at du kunne unde din bror det der. Jeg synes, ja, ja. Det var enormt. Du vandt sidste gang, bror. Ja, ja, og det er også rigtigt. Og professor Emose, han ville vende sig i sin grav. Prøv at høre, det er professor Niels Egelund. Der har sagt det her. Han sagde det her i sommer, selvfølgelig til alle landets skolelærere, som Niels Egelund synes brokker sig for meget over lange arbejdsdage. Især var der én ting, der fik Niels Egelund op i det røde felt, nemlig dette billede på Twitter, som var ledsaget af teksten "Mange på smukfest, men ikke lærere på grund af oldnordiske ufleksible arbejdstidsregler." Suk. Spørgsmålet er, hvem brokkede sig på Twitter? Peter? Det er jo ham, som lige med Egelund er imod. Det er jo Anders Bondo. Eller herr Flondo, som det er. Det er nemlig Anders Bondo. Hans værste fjende, som du siger. Og hans nemesis. De to største stemmer i folkeskoledebatten, det er altså det pædagogiske orakel, professor Niels Egelund, på den ene side, der motiverer lærerne ved at bede dem holde kæft med deres pis, og formanden for lærerforeningen på den anden side, der brokker sig over, at lærerne, der ellers har 10 ugers ferie, ikke kan få fri, når de vil på festival. En lærerformand, der i øvrigt ikke kan stave, når han brokker sig over ufleksibel arbejdstider. Må ikke, der skulle have stået ufleksible? Men hvem går også op i retstavning, når man er rasende og småfuld midt på dagen? Det er ikke engang løgn. Og hører Bryan Adams på bøgescenen. Herre Flondo. Næste runde. Okay. Er I klar til det næste? Ja. Vi er nået til stil mig endelig nogle flere spørgsmål, jeg ikke kan svare på. Runden. DR Nyhederne og andre nyhedsudsendelser har i årets løb snakket rigtig meget om ting, de ifølge dem selv ikke vidste noget om.
Man kunne tolke meget, hvis man ville, på de forskellige ansigtsudtryk. Hvordan er status dernede nu? Nu er kameraerne jo blevet smidt ud af mødelokaler, de kan sidde for dem selv. Ja, og så er det jo, vi faktisk ikke ved noget som helst. Jeg ved ikke rigtigt, om vi har vidst noget hele dagen, der er blevet gættet på det. Ja, spørgsmålet det er nu, hvad er det, de ikke ved noget om? Men som de så alligevel kaster sig ud i en længere snak omkring. Puh, den er svær. Ja. Det er fordi, man frygter trikspørgsmål. Ja. Der er ikke nogen trik. Det er ikke trikspørgsmål. I burde kunne svare på det her. Det virker nærmest ligesom, det er det der med Lars Løkkes møde. Det har vi jo. Det har vi jo været. Det er også det, jeg ikke tør at sige det. Det var det, der var trik. Det er jo ikke et trik, jeg tør godt sige, men så var det et trik. Jamen, så var det et trik. Jeg er ikke engang selv klar over, at det er et spørgsmål. Men det er forkert. Det er forkert. Jamen, er vi ikke nede i Bryssel? Du skal trykke på den knap. Er vi i Bryssel? Nej, det er point. Vi er. Det, de snakker om, det er selvfølgelig... Så er du glad igen. Jamen, jeg er så glad igen. Nu er det genoprettet. Ja. Det er selvfølgelig fordeling af topposter i EU. Naturligvis. Det er altså her, at statsminister Helle Thorning-Schmidt stadig er med. Ja. Ej, det var så bittert, at hun ikke fik den post. Ja, alt var gået op. Vi ikke vade rundt i. Det er jo selvfølgelig historien om, at Helle Thorning-Schmidt med garanti næsten var på vej til EU, var landets journalister pænt op at køre over. Hertil kommer vedvarende rygter om, at Helle Thorning-Schmidt allerede har et ben ude af statsministeriet og er på vej til en eller anden toppost i EU. Thorning og Merkel grinede, da de blev spurgt til, om Helle Thorning var blevet tilbudt en EU-toppost. Altså husk at til dronningen, Helle Thorning-Schmidt, hvis hun stopper som statsminister. Så tyder alt på, at det bliver hende her, beskæftigelsesminister Mette Frederiksen, der bliver ny statsminister i Danmark. Og det bliver hun reelt i samme øjeblik, det blev offentliggjort, at Thorning får nyt job. Ja, et job, hun aldrig fik. Hvad siger du, Anders? Det er fordi det der ur bag ved flotte fyr, det tæller sgu da nedad. Det bekymrer mig lidt. Det tæller nedad, til hun går af. Nå, til hun går af. Ej, hvor spændende. Ja. Men hun fik jo aldrig det der job, men det synes jeg ikke, vi skal hænge os i nu. Fordi det aller vigtigste i den her sag, det har hele tiden været at være den kanal, der først kunne breake den store nyhed om statsministerens nye job. Ja. Og jeg får faktisk at vide, at vi nu har breaking news fra vores reporter Jasper Lollike, der netop nu befinder sig i august måned 2014. Og Jasper, det vil sige, at jeg stiller faktisk tilbage til dig nu. Ja, det er fuldstændig korrekt. Ja. Jeg står her i august 2014, og jeg kan netop nu bekræfte med næsten sikkerhed, at den danske statsminister Helle Thorning-Schmidt har tænkt sig at forlade statsministeriet til fordel for en toppost i EU. Hun har jo faktisk også længe været storfavorit. Jasper, og gået og Jasper, jeg bliver lige Jasper, jeg keder det, jeg bliver lige nødt til at afbryde dig, fordi netop som vi to taler, så får jeg at vide, at der er breaking news fra dig selv tilbage i marts 2014. Jasper. Det er fuldstændig korrekt. Jeg står her tilbage i marts 2014, så derfor kan jeg jo ikke med sikkerhed vide, hvad I lige har fået fortalt af mig. Men jeg har netop fået bekræftet det, som vi alle sammen længe har gættet på, men nu ved vi det med næsten sikkerhed, at den danske statsminister Helle Thorning-Schmidt forlader dansk politik her til sommer. Tak, Jasper. Jeg får altså faktisk nu at vide, at vi har noget endnu mere nyt breaking news faktisk også fra dig tilbage i oktober 2013. Er jeg på nu? Eller mig? Jasper? Jasper, er du der? Ja, det er fuldstændig korrekt. Jeg står her i DR-byen tilbage i oktober 2013. Og herfra forlyder det, og nu skulle den altså være sikker nok. Den danske statsminister Helle Thorning-Schmidt forlader dansk politik til fordel for en toppost i EU. Tak. Og når jeg nu med sikkerhed kan stå og sige det her, så betyder det faktisk, at de to fremtidige udgaver af mig ikke har deres kilder i orden. Jeg synes ærligt talt, at dansk pres skulle tage sig en lille smule sammen. Ja. Det er en skamplads. Jasper, tak til dig, Jasper. Selv en af den. Det var... Ja. Det var altså... Jeg havde glemt, at hun ikke fik den post. Jamen, jeg havde glemt, at hun var lige ved at få den. Sådan set på. Ja. Jeg var så bitter. Ja. Det er lidt ligesom curlingpigerne, bare uden det alt det kolde. Jeg kunne ikke have sagt det smukkere selv, Anders. Ligesom curlingpigerne. Husk, I hørte det først her
fra vores mand Jesper Lollike. Er I klar til næste runde? Ja. Næste runde kommer her. Vi er nu nået til... Det har jeg hørt om. Der var flere, der blev blinde. Runden. TV-serien 1864 er virkelig noget, der har delt vandene. Nogle synes, den var håbløs og historieforvridende. Andre, f.eks. kulturminister Marianne Hjelved, hun var helt vild med den og mente, den fuldt ud fangede, hvordan det var at være der. Og da seriens andet afsnit kørte over skærmen, der var DR faktisk så public service minded, at de begyndte at advare seerne mod serien. Der sagde speakeren nemlig det her. Jeg skal lige advare om, at der i dette afsnit er der kan virke anstødelige. Spørgsmålet er, hvad var det i 1864, der kunne virke anstødelige? Peter? Jeg har ikke set serien. Jeg har ikke delt af det der, men det var noget med en ko. Det var noget med... Jeg er ked af det, Anders, men jeg bliver simpelthen nødt til at give din bror et point for det med koen. Jeg kan godt sige, hvad det er med en ko, men det hvad er ikke jamen, det var noget seksuelt samkvem med en ko, som burde forbydes. Ja, det var for noget sex. Det var stadig til det. Ej, det synes jeg er langt, man skal gå på et point. Det var et, et gennemført samleje. Fuldbyrdet samleje. Mand til ko. Ja. Ja, ej, okay, det er, du kunne ikke, det kunne ikke være formuleret som det kunne godt formuleret. Det er helt andet. Sådan er det. Ja. Point til Peter. Hvor det er dig, der sidder og lummer på sådan en lidt klam måde her. Så kan vi høre, den er god nok. Ja, den er god nok. Jeg skal lige advare om, at der i dette afsnit er en scene med nogle opstemte mænd og en ko, der kan virke anstødelige. Ja, opstemte mænd og en ko. Og skal vi da ikke lige se den frække scene? Jo, lad os se, det er ikke set. Sådan der. Det er den frække, vemmelige scene. Og selvfølgelig skal der jo advares mod den her scene i 1864, som jo er en familieserie. Så det var jo derfor, at vi selvfølgelig advarer mod scener, hvor skabninger, vi danskere normalt holder meget af, forulempes. Hvilket også er forklaring på, at der i samme afsnit ikke blev advaret mod scenen, hvor man bare torturerede en cigøjner. Ja, fordi sådan noget, det er bare lidt mere hyggeligt og familievenligt, sådan noget dansk søndagshygge, når det er bedst. Fire opstemninger. Altså vi skal videre til næste runde. Vi skal ikke videre. Det er en rumor, der bliver tortureret. Vi har breaking news. Sørme, mere breaking news med Jesper Lollike, som nu er tilbage i 1983. Hold da. Er det der, Jesper? Jeg tror, at foran Ishøj Gymnasium har netop talt med skolens rektor. Dermed er den første, der kan bekræfte med næsten sikkerhed, at den kun 16-årige gymnasieelev Helle Thorning-Schmidt har tænkt sig at forlade gymnasiet, forlade elevrådet, forlade dansk politik for at tage imod en toppost i EF, det der senere hen kommer til at hedde EU-Europa-Unionen. Jesper Lollike, tæt på Ishøj Gymnasium, 1983. Først med nyhederne er han, og så vil jeg gerne bede om min fagot. Det er nemlig blevet tid til næste runde. Som er... Hov, så kom Peter Bastian lige i fornemt selskab. Runden. Noget af det vigtigste her i livet, det er at omgive sig med de rigtige mennesker. Og hvis der er en, der er god til det, så er det ham her. Ja, vi har haft Peter Bastian og Susanne Bjerrehus og Mads Christensen og alle mulige hernede, så ja, nu vil jeg nok vende mig om, hvis jeg var jer, for han er bag ved jer. Line? Spørgsmålet er, Peter, I ser helt nervøse ud. Hvem er det blandt andet Peter Bastian lige om lidt kommer i fint selskab med? Så. Jeg har ingen idé med det der væsen der, som kommer rundt, der med altså pingvin, det er at jeg genkender som som Don Ø. Hvordan kan det? Fordi man kan se det på konturen af kroppen, at det, han har den her, som om maven kommer før mennesket. Hvad er det ved kroppen? Hvordan? Det er et gæt, men jeg forestiller mig, at fordelen selskab, Peter Bastian,
Peter Øvig Simonsen? Det er forkert. Det er forkert? Det er forkert. Men det er forkert på en charmerende måde. Jeg har fuldstændig sikker på, at det var Dan Ø. Ja, nej, det er altså, ikke Dan Ø. Altså, du sagde det, den måde, du reagerede på. Ja, jeg så også reaktionen. Ja, ja. Men det var snyd. For det der... endnu en trækreaktion. Ja. Jeg tror, at det må... Men det er ham der, ja. Det er ham der, ja. Ja, og husk at trykke, du vil sige det. Jeg tror, det må det er Lars Lykke. Upsan. Men vi kunne få nogle ledetråde. Det er også forkert. Jeg kan godt hjælpe jer. Vi er Svendborg. 2. maj. 2. maj i Svendborg. Jamen, Kim Larsen. Det er... Nej. Ej, jeg er vildt med, I slet ikke kan svare på det. I Svendborg 2. maj? Ja, så skal man nok tænke på, at det var 1. maj i København, og så havde han tid til at komme til Svendborg 2. maj. Ja, jeg vil sige, det er en, der deler fornavn med en tidligere værvært, der især var kendt for at have sådan nogle flotte striktrøjer. Det kan det lede jer lidt på sporet. En vært? Han, må jeg bipse, når jeg har bipset? I skyder lige så tosset, I vil. Henrik D. Poulsen. Og han bliver psykolog? I psykiateren. Eller psykiater, ikke? Der er ikke nogen anfølgelsestegn på, når du er. Han kan indlægge dig på røde papirer. Jeg var ude at besøge Henrik D. Poulsen. Ja, det vil jeg nok sige. En hædersmand. Ja. Men nej, det er så ikke ham, fornemmer jeg på din reaktion. Det er en operasanger, men ja, han er jo død i Pavarotti. Henrik Pavarotti er der ikke. Men altså, vi er ude i Henrik. Henrik. Altså, det er en, der... I ved udmærket, hvad der. Prins Henrik. Åh, hvor er det godt bud! Det er forkert! Altså, jeg kan sige... nu kommer jeg en kode, og så skal I eddermame være hurtigt på knapperne. Okay. Det er noget at gøre med se og høre. P. Ja, du må godt tage den. Du må godt tage den. Nej, det er din. Det gider vi ikke. Det er alvor. Henrik Fortro. Ja, præcis. Fuldstændig glemt Henrik Fortrup. Se selv. Sådan der. Action man. Ja, der kommer han. Sikke en mand. Gående. Og glad så han ud. Han så også glad ud, selvom han på det her tidspunkt lige var blevet fyret og anklaget for at have lovet og stået bag lidt. Hey, han er kun sigtet. Aflytning. Og jeg ved, at der er rigtig mange, der har bekymret sig en hel del for Henrik og tænkt, hvad skal den stakkels mand dog lave i fremtiden? Hvad skal der blive af ham? Det får I at vide nu, fordi igen, mine damer og herrer, så har min redaktion været en tur ud i fremtiden og fået fingre i et program, der kigger tilbage på 2015. Wow, på VHS? Ja, for det vender man i fremtiden vender man tilbage til det, må vi jo gå ud fra. Hvor er det godt. Vi skal nu se... Investere. Ja. Fra, er I klar? Ja, ja. 2015. Very exciting. Og herinde fra den meddel. Jeg har ikke nogen kommentar. I foråret 2014 havde de fleste dømt Henrik Fortrup ude, da det kom frem, at han i sin tid som chefredaktør på Se og Hør betalte en tysk kilde for oplysninger om kendte danskeres dankort. En slags plastikpengekort, som mange, heriblandt kendte og kongelige, brugte til at købe ting med. Det vil sige, at du har aldrig sådan foranledet, at han skulle videregive fortrolige oplysninger til Se og Hør. Tak, kan du have det godt? Indtil Se og Hør-skandalen, der var der på mange måder prestige i at være journalist. Altså, det er selvfølgelig lidt skægt at tænke på nu. Henrik Fortrup. Det navn siger mig et eller andet. Altså, at det lige skulle være ham, der udløste Danmarks historiens største medieskandale på den tid selvfølgelig. Altså, det er der jo nok mange unge mennesker, der ikke rigtig vil tro på i dag. Var det ikke ham, der skrev for Fængselsbladet i mange år? På det seneste har jeg unægteligt fået mine ridser i lakken. Henrik Fortrup forsøgte sig først med et comeback som reklamesøjle for... Det her ganske udmærket produkt, der hedder Global Crystal. Et kort eventyr som klummeskribent hos gratisavisen MX mislykkes også fælt. Stor er overraskelsen derfor, da Henrik Fortrup i oktober 2015 vender tilbage i den journalistiske frontlinje som headhunted chefredaktør for... Den havde jeg ikke set komme. Hestebladet Wendy. Ja, men altså, imponerende, hvad han fik gjort med det blad. Altså, det satte jo på mange måder helt nye standarder inden for journalistik. Både øvre og nedre egentlig også. I 9 år er Henrik Fortrup en succes- og idérig redaktør for Wendy. Bladet afslører blandt andet flere tilfælde af urent trav i branchen, og udvider med mobilapps,
og en 24-timers hotline, hvor staldpiger kan stikke hinanden, samt lidt forlystende beridere i hestemiljøet. Men netop som Wendy hiver sin tredje kavling hjem, bliver Kvartrup atter engang fældet af fortiden. Det kommer frem, at Henrik Kvartrup tilbage i sin tid på TV2 betalte ministre og andre kilder for at hjælpe sig til at fremstå som journalistkorpsets skarpeste interviewer. Især et interview med en gammel ven fra tiden som spindoktor er tydeligt iscenesat. Du svarer ikke på mit spørgsmål. Har du deltaget i møder om denne her sag? Jeg har ikke deltaget i sagsbehandlingsmøder. Det er ikke det, jeg spørger om. Har du deltaget i møder om Helle Thornings skattesag i Venstre regi? Du spørger, og du får svar, som du spørger. Hvad var det typisk, han betalte jer? Henrik Kvartrup? Ja. 2.000 kroner. Og dengang i 2014, er det mange penge, eller? Nogle steder kan man sikkert få et par sko for de penge. Udgiveren af Wendy går muligvis i små hestesko, men sådan er det ikke oppe på slottet, hvor der altid har været højt til loftet. Så da stillingen som hofmarskal skal besættes et par måneder senere, er Kvartrup selvskrevet. Og den dag i dag er Jern Henrik en både respekteret og elsket tjener af det danske hof og det danske folk. Selvom der jo altid er kritikere. Altså, jeg mener faktisk ikke, han er helt så god en hofmarskal, som nogen siger. Henrik Kvartrup. Nu husker jeg det. Han er bare et svin. Der var mange, også mere kvalificerede ansøgere til dit job dengang, har jeg hørt. Jeg kan ikke huske det. Må jeg spise svin egentlig? Jeg må vist godt spise halalsvin. Er klar på en runde mere? Ja. Det var sjovt. Ja, det var sjovt. Den kommer her. Og nu kaster vi os ud i... Born to be wild. Runden, eller som vi også kalder den, overgangsalderen, hvor de særste ting frem i folk. Nogle skal have unge damer og dyre biler, andre må bare eje Krim-halvøen. Runden. At Putin elsker at føre sig frem som superhelt, er der vist ikke længere nogen, der kan være i tvivl om. Og i året, der gik, der var det jo ikke kun indrigspolitisk, men også udenrigspolitisk, vi fik glæden af at opleve ham som Rainbow. Putin, han har fået vestlige ledere til at ryste i bukserne. Men udadtil, der har vores politikere kæmpet bravt for at virke, som om de har fuldstændig styr på, hvordan vi sætter den lille russer på plads. Det har en konsekvens, hvis de eskalerer det her. Pro-russiske militsfolk, som ramte det malaysiske passagerfly. Der er ingen, der ønsker at optrappe det her militært. Og nu drejer EU så lidt mere på den skruestik. Der har været drøftet mange former for sanktioner. Der skal lægge pres på Rusland. Så bliver det sanktioner. Russisk ubåd. Mit forslag vil være, at vi tager fat på trin 2 af sanktioner. To danske F-16 fly i torsdags måtte på vingerne for at afvise et russisk militærfly. Ja, så falder der altså nye sanktioner, og denne gang bliver det økonomiske sanktioner. Ja, men du sidder og griner, Peter. Det er jeg. Vi er, næste gang. Ja. Næste gang. Nu slut. Vi er ikke bange for at smide sanktioner i rodet på lille Putin. Og hvis det går helt galt, så har vi jo heldigvis noget i baghånden. Okay. Men det skal også være sådan, at vi kan gå videre, fordi truslen om skal vi stadigvæk have i baghånden. Ja. Spørgsmålet er, hvad er det for en trussel, vi stadigvæk skal have i baghånden? Ja, der må jeg nok sige. Altså, det vi leder efter, er det, som Martin Lidegaard sagde. Ja, som han gemmer. Som vi bippede ud. Ja. Hvad kunne Lidegaard sanktioner, fordi de kommer truslen næste gang, om... men... Hvad siger du, det ikke er? Jamen, er de økonomiske sanktioner ikke indført? Jo, fase 3. Der er alle mulige. Ja. Men der er et værre ting på vej. Det er noget, vi udlover for Melodikampri. Ja. Du er faktisk ikke helt galt på den, Peter. Trykker på knap. Jamen, fordi det er ikke det, fordi... Skal ikke så forsigtigt bære bank? Gæt. Udelukkelse fra de olympiske lege. Vil du Grand Prix? Nej. Du var tættere på... Det er lokke boneteknik. Det, han siger, er faktisk i og for sig noget, han har foreslået tidligere. Det er bare mere af det. Økonomisk? Mere? Flere økonomiske sanktioner. Vi tager uden økonomiske. Men du får point. For... Jo, Arnav,
skulle have så mange chancer. Han sagde alle de rigtige ord. Han havde bare et lidt men, et ord for meget. Han har sagt alle bogstaverne, de er bare ikke sat sammen på den måde til et andet. A, B, C, D, F, G, H, J, K, M, U, P, Q, S, U, V, X, Y, så har jeg kombineret alle bogstaver og alle svar i verden. Endnu flere økonomiske... Giv mig alle point i verden. 1, 3, 4, 7, 9, 10. Økonomiske sanktioner, det er jo også det samme som endnu flere sanktioner. Ja, det vil jeg det synes jeg er okay. Det synes jeg er okay. Det er jo hele strategiplanen der. Hvis, så får de mere. Men det skal også være sådan, at vi kan gå videre, fordi truslen om endnu flere sanktioner skal vi stadigvæk have i baghånden. Ja, det er rigtig på interesse. Det kan jeg fuldstændig snemme. Ja, fair nok. Og de virker jo, de her sanktioner. Rusland bløder i hvert fald økonomisk, så nu er det kun et spørgsmål om tid, før Putin fatter, at det er pænt dumt at spille smart over for Vesten. Og hvis sanktionerne ikke er nok, så har vi jo heldigvis NATO, hvor Danmarks talsperson, oberstløjtnant Lars Hammer, både i løbet af året, men også i fremtiden, har fuldstændig kontrol over situationen. I fald at Rusland vælger at invadere Ukraine, så vil vi slå tilbage resolut og meget skarpt. Og ja, det vil indbefatte danske tropper og danske fartøjer. Den måde, jeg er godt klar over, at Rusland jo allerede er i Ukraine og Polen, det skyldes noget... jeg er ikke helt klar over, hvad det egentlig skyldes. Det er jo på ingen måde optimalt, at Rusland allerede er i Tyskland, Polen, Azerbaijan og alle de der lande. Men nu tror jeg også, at russerne har forstået, at vi faktisk mener det meget alvorligt. Jeg vil godt have lov til at pointere, at vi gør jo simpelthen... garantier er det må jeg jo så bare konstatere, svære at give. Det ved jeg simpelthen ikke. Og det er på ingen måde optimalt, men det er jo her, jeg er nødt til at fastholde ved. Telefonen ringer. Det var ikke så godt. Undskyld, den er simpelthen til det tage. Hallo? Lad os nu bare være ærlige. Brugte vi overhovedet Bornholm til noget? Hvad? Vil det ikke være mere nyttigt, i stedet for at vandre hjem og krølle billeis, at vi bare havde en ø, hvor man kunne deponere atomaffald og systemkritikere? Og svaret er, jo, det vil. Det der sætter jo en stor københavnsk satirisk tommelfinger ned i blødende sår på Bornholm. Det er sår, der endnu ikke er lægt efter maj 45, hvor vi festede, mens de blev bombet. Og jeg finder det ærligt talt utidigt at lave sjov og danse på bornholmernes grave på den måde. Det må ind. Men du sad og klappede. Jeg klappede, indtil jeg så, hvad det handlede om. En ting er at invadere Ukraine med Bornholm. Det er sgu ikke noget, man laver sjov med. Det er for tæt på. Og med disse ord kaster vi os videre til næste runde. Er I klar? Fuldstændig. Hvor er det godt? Dobbelt point. Nej, ikke nu. Det er lige om lidt. Vi tager lige den her først. Som er topstyring i quizzen-runden. Som er en runde, flere af mine chefer har forsøgt at nedlægge forbud imod, fordi de påstår, I endelig har glemt den her historie. Og jeg har fået at vide, at hvis jeg absolut skal have den her med, så må jeg kun gøre det, hvis jeg formulerer spørgsmålet på en helt bestemt måde, nemlig sådan her. Okay. Spørgsmålet er, i forbindelse med afholdelse af det internationale Melodi Grand Prix, var der en mindre budgetoverskridelse, som DR har regnet sig frem til. På ingen måde var DR's fejl. Men hvor mange millioner manglede der på bundlinjen, fordi nogen, der altså ikke var DR, havde fucket op i regnskabet i forbindelse med det storslåede show, der i den grad overstrålede det, svenskerne leverede sidste år? Altså. Må jeg svare? Ja. Jeg finder selve spørgsmålet fornærmeligt mod Danmarks Radio. Du skal bare svare et tal. Jamen, det er underordnet, hvad det tal var. Jeg vil sige, det var et pengebeløb, og det er vand under bro. For jeg går ud fra Peter en sammenholdning, som er ansat i Danmarks Radio. Og hvor mange millioner tænker du er vand under broen? Jamen, det er vel 50-60 millioner liter vand. Nej, det... Og jeg skal have et præcist tal. 730 millioner. Jeg skal huske at bruge jeres... Hvor det er fordi, vi er lidt i chok. Ja, jeg er først kom Bornholm, og nu kommer man laver et stød i mellemgulvet.
og så har vi Danmarks Radio, hvor man pisser i egen rede. Hvad får vi løn for det, du diger ved det bryst, du bider i lige nu? Jeg vil gerne. Er I overhovedet klar over, hvad der er, I skal svare på lige nu? Nej, det er noget med, at Danmarks Radio på en eller anden måde har været skyld i noget, og det finder jeg mærkeligt. Ikke har været skyld i noget. Nå, har I ikke været skyld i det? Danmarks Radio har ikke været skyld i den her budgetoverskridelse. Så er det jo en helt anden historie. Ifølge min chefer, i hvert fald. Der var en mindre budgetoverskridelse. I skal gætte antallet af millioner. 730 millioner. Nej, budgetoverskridelsen. Nå. Ikke hele det samlede. Nå, men det er bare budgetoverskridelsen. Nå, men så hvis 730 er det samme budget, og så er det vel været omkring 400-500 millioner. Nej. Det er 120 millioner. Nej. 33 millioner. Nej. Er det ikke 77 millioner. Ja! Nej! Det er budgetoverskridelsen. Det er budgetoverskridelsen. Og det suger. Vidste du det, Peter, eller gættede du? Ja, jeg vidste, jeg gættede det. Men jeg synes også, den søjle, den var der irriterende. Det var da irriterende. Det var da godt, den var væk. Ja. 77 millioner kroner. Tre gange så dyrt som budgetteret, det er det endelige resultat for det internationale Melodi Grand Prix, der bliver afholdt i København i maj. Ja, men det har været det hele værd. I dag findes jeg jo ikke den europæer, der ikke kan synge med på. Og nu, Peter Anders, så kommer quizzens sværeste spørgsmål. Kommer nu. Er I klar? Er I dobbelt point lige om lidt, når du har svaret på det her? I får nu 20 sekunder til at skrive svaret på næste spørgsmål. Kan I det rigtige svar, får I et point? Vi skal lige have remedier. Er I klar? Og man skal skrive til, ingen kan se det. Nej, det er, folk må gerne se det. Og folk kan I får 20 sekunder. Hvad skal vi gøre? Jeg har ikke forstået. Du skal bare være klar med pinden, så har du 20 sekunder til at skrive svaret. Hvorfor har jeg to pinde? Det er en fejl. Du skal bare have en. Okay. Er I klar? Fuldstændig. Spørgsmålet er... Peter, du skal være opmærksom på, at det er det sværeste spørgsmål i kvinden. Det er det sværeste spørgsmål. Ja. Hvordan staver man til skubba-dubba-dab-dab-diddy-dej? Og I har altså 20 sekunder. Og Og der er... Jeg ved ikke... 5 sekunder tilbage, tror jeg. Lige snart musikken stopper, så må I ikke skrive mere. Peter er færdig. Stop! Okay. Er I søde at vise tavlerne til publikum? Og så bare lige at tjekke, så kan vi se den rigtige stavemåde her på et billede. Skub. Det er forkert, Anders. Det er også helt forkert. Der er desværre ikke nogen point. Man kan se der på billedet, hvordan man staver til det. Skubba-dubba-dab-dab-diddy-dej. Og det I er faktisk... Ja, det der er skubba-dubba-dab-dab-diddy-dej. Du sagde skubba-dubba-dub-dab-diddy-dej. Nej, jeg sagde... Jeg sagde skubba-dubba-dab-dab-diddy-dej. Jeg vil opfordre CNT til at dem, der optager spole tilbage og se... Vi er fuldstændig enslydende her. Vi har begge to parkeret på den helt samme måde. Det var det egentlig sjovt. Mens TVC åbenbart kan det hele. Næste gang, Signe, så skal du ikke bede om at få skrevet svaret. Nej, det tror jeg heller ikke. Eller også skal jeg. Jeg synes, det var meget sjovt. Og hvis der er nogen, der er i tvivl om, hvor stort Melodi Grand Prix det var for os danskere, så vil jeg gerne henlede opmærksomheden på højre side af billedet her. Fordi på samme tid, så var der nemlig noget andet, der krævede folkets opmærksomhed. Helt herude hænger der sørme tre valgplakater til Europaparlamentsvalget, som på mange måder stod lidt i skyggen af Grand Prix'et. Nå, ja. Venner. Vi er nået til finalen. Ja. Inden finalen skal vi lige høre, hvad stillingen er. Det står nu, mine damer og herrer. 9-5 til Peter. Det kommer lige om lidt. Vi kaster os nu ud i finalen. Er I klar på det? Jeg vil godt have et øjeblik. Ja. Undskyld, vi kaster os alligevel ikke ud i finalen. Der er breaking news for jer igen. Vores mand i marken, Jasper Lollik, jeg skal åbenbart lige have klemt lidt mere breaking news ind. Jasper, hvad? Ordentligt spørgsmål. Har du en 35? Ja, godt. Er du der? Jeg står her foran Rødovre Hospital sammen med fødselslægen, som netop i dette øjeblik har bekræftet, at der er blevet født et sundt lille pigespædbarn. Det skal hedde Helle. Det skal til EU.
og det kan jeg med meget stor sandsynlighed næsten garantere. Jasper Lollike, Rødovre Hospital, 1966. Tak til dig, Jasper. Altid først med nyhederne. Og nu, Peter og Anders. Kaster du det med dobbeltpoint? Det er nu, du har chancen. Ja, klar. For at vinde, Anders. Ja. Bare hvor mange spørgsmål der er. Hvor mange spørgsmål er der? Det ved jeg ikke endnu. Det kommer an på, hvor lang tid jeg svarer om det, men du kan godt nå det. Oh. Der er i hvert fald mere end to. Jeg stiller et spørgsmål. Der er to svarmuligheder. Ja. Den, der hurtigst på bosseren, får lov at svare. Ja. Svarer man rigtigt, får man et point. Svarer man forkert. Nej, svarer man rigtigt, får man to point. Det er rigtigt, det er ordentligt. Og svarer man forkert, får den anden et point. Ja. Okay. Vi kaster os ud i det. Ja. Mine damer og herrer, her kommer finalen. Har været et år, hvor vi ikke har været bange for at hanke op i hinanden. Men hvem har udfordret nogen til at udføre sit erhverv mere professionelt? Var det sociolog og forfatter, den charmerende køl-rolletop Henrik Dahl, der opfordrede litteraturanmeldere til at være mindre læflende i deres kritik af danske forfattere? Eller var det Al-Qaida, der bad deres flabede lillebror ISIS om at slappe af med alle de halshugninger? Ikke endnu! Og føre en anstændig form for terror, Al-Qaida eller Henrik Dahl? Anders? Henrik Dahl. Det er forkert. Det var lidt det modsatte, Henrik Dahl var ude. Det var jo tre spørgsmål for Kylian. Du blev fuldstændig ude, at Henrik Dahl anmeldte sig. Det er ikke langt. Men det var omvendt. Det var jo trick. Pis. Det var tre spørgsmål. Det var nemlig, jeg keder det, Anders, Al-Qaida, der offentligt tog afstand fra terrororganisationen IS, især efter de begyndte at dræbe Al-Qaida-medlemmer. Det viser sig nemlig, at Al-Qaida kun kan lide terror, der ikke går ud over dem selv. Sjov nok. Og så er det lykkedes nogen i år at gøre noget så vanvittigt og usædvanligt som, at holde nu fast, at gøre nogle feminister glade. Var feministerne begejstrede for, at det kønsneutrale Lego nu er mere solgt end de forfærdelige Barbie-dukker? Eller var det en sejr for feministerne, at en kommune i det eksotiske Sverige har vedtaget at sætte en kvindelig og en mandlig dukke på Sankt Hansbålet? Da mænd jo også kan være hekse. Ja. Tryk nu. Hvis jeg... Er du færdig med spørgsmålet, fordi at mange... Åh! Oh. Anders, Lego eller mandeheks? Jeg hopper ikke i den samme fælde to gange. Så nu hopper jeg en ny en og siger Lego. Det er korrekt! Ja! Jeg vil sige, hvor det var det andet. Altså, det er fordi, det er bare trick, men nu kommer der dobbelt trick. Ja, dobbelt. Jeg kan bare gætte det, du ikke tror. Jamen, det er der. Ja, Lego er nu det mest solgte legetøj i verden, og det blev feministerne jo selvfølgelig glade for, men bare rolig. Feministerne blev jo selvfølgelig sure allerede få dage senere igen, da de opdagede, at Lego havde lavet nogle kvindelige forskerfigurer med læbestift på. Den er god nok. Den er det rigtigt. Fy for satan, Lego. Hold nu fast i din bedekrans, Tony. Der er nemlig paveballade. Paven, der netop har rundet de 78, er stadig en rigtig rod. Men hvilken paveballade har han mon lavet i år? Er Vatikanet blevet mopset på den gode fransk? Fordi han har insisteret på at skifte den skudsikre pavemobil ud med en topløs Jeep, så han rigtig kan high-five masserne? Eller har han foreslået, at katolske præster, der er dømt for overgreb, bør tage med missionærarbejde i de Ebola-ramte regioner af Afrika for at genfinde deres forhold til Gud? Pavemobil eller pædofilt missionærarbejde, Anders? Du sagde, at det er dobbelt-dobbelt nu. Så det, nu er det ikke det, man ikke tror, det ikke er. Det er totalt brug ansigt. Det er selvfølgelig pavemobilen, der er væk, og den nye smarte Jeep er inde. Det andet ville være alt for vidtgående. Det er korrekt. Ja! Ja! Pimpet sin paveslæder, så han bedre kan møde folket. Han frygter tydeligvis ikke overgreb, og det behøver han jo heller ikke. Han er jo ikke ældre dreng. Og så... Det var jo den gamle pave, vil jeg lige sige. Det var den gamle pave, ja. Men det var fordi, at de ikke havde nogen billeder af den nye mobil lige nu. Nå, okay, så den nye fordi pave. Fordi det var den gamle pave, der ikke turde køre topløs. Men han havde de fede sko. Det er rigtigt, undskyld. Ja, så vi har styr på det. Jamen, jeg ved, men undskyld. Godt, du er opmærksom på det. I år var der sørme også nogen, der blev censureret på national tv på grund af racistiske
udtalelser, og var det den danske rapper Hukkormen, der fik censureret sit besøg i familieprogrammet Voice Junior, da han fremførte hitnummeret Hvor er alle pengene, der blandt andet indeholdt ordene jødegrin og rissæk? Eller var det Pippi Langstrømpe, der i det røvsyge Sverige er blevet redoppet, så hun nu ikke længere bruger ordet nære? Peter? Det er jo Pippi. Pas mig på, Peter. Er du sikker? Fuldstændig sikker. Det er korrekt. Det er selvfølgelig Pippi. Det er Pippi, der nu ikke længere stolt må erklære, at hendes far er nærekonge. Og det er da også synd, men så må Pippi jo bare, ligesom alle os andre, holde sig fra at bruge ordet nærekonge, i stedet for at sige Jørgen Lidt. Ja. Er Jørgen Lidt far til Pippi? Muligvis. Det forklarer I da. Anders og Peter. Er vi færdige? Nej, vi er forhåbentlig ikke færdige. Vi skal. Løbet er kørt. Spillet er slut. Pointen er gjort op. Vinderen af quizzen. Om året, der gik. Det er Jesper Lollicke. Ikke mere nu. Der lige skal ind med noget breaking news. Sidste gang, Jesper. Hvad så er der med dig? Ebedum Lotus. Jeg står her live i 1545 sammen med Nostradamus, og jeg kan nu med næsten 100% sikkerhed breake, at om 500 år fra nu vil det være en dame, en heks. Hun vil adlyde navnet Helle Thorning-Schmidt. Hun vil forlade dansk politik til fordel for en toppost i EU, og det var breaking. Er I klar, drenge? Okay. Du vandt sidst. Ja. Og du er allerede helt skråsikker. Jamen, det er selvfølgelig, fordi du kan regne. Jamen, vi er. Vinderen af quizzen om året, der gik, det er, mine damer og herrer, det er Peter Lund Madsen. Jeg glæder mig allerede. Pas godt på jer selv. Oh. Nå ja, naturligvis. Jeg kan samtidig breake, at der vil blive afholdt Eurovision Song Contest i Danmark, og det vil udløse stor profit, specielt i og omkring på heden Herning til alle. Det var breaking herfra, og tilbage til fremtiden.